Hvem er du, hvad ved du, så kom, så kom, men når du først slås, kan du aldrig gøre det om, og så må du ikke føle dig tom, når du sidder retten og venter på din dom. Er du bare en finder, mens du er svær, stil mig op på hovedet, Hassan eller Hans, folk blod rødt, når det flyder, og så er der ingen, der kan bruge gangster til tyde. Yeah, og helt ærligt, der er ikke nogen, der snyder.